Helligtre Konge blev igen i år et tilløbsstykke i Skelle. Skelle er en af de få byer i det sønderjyske, der stadig fejrer denne aften. I år var der 75 udklædte deltagere. Aftenen starter kl. 18, hvor du udklædte går fra dør til dør. Her gælder det for beboerne om at afsløre de udklædtes navne. Aftenen slutter hos frøken Jensen. Her mødes alle, der har lyst kl. 22, hvor vinderen som bedste udklædte blev kåret. I år blev det snemanden, der løb med førstepladsen, og bag maskerne var Maria Petersen, Rikke Damsgaard Paulsen, Eva Klaus, Elise Bande Slytte. Vi skal ud her! Du er 12! 12'erne! Han er 12! Nej, det er jo blot, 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 det er j
Stolen! Ja! Det er Kim! Ja, det er Kim! Det har været super sjovt. Det er anden gang, jeg har været med, men det er første gang for Maria. Det er første gang for mig. Og jeg har været med 16 gange. Ja, det er 16. Ja. Ja, og det er nytår i skælde. Første gang for det. Hvordan har du hejet? Jamen, det er jo altid sjovt at være inde i en maske. Man kan ikke se noget inde i masken. Så det er en ny oplevelse, og en ny måde at se godt nytår på. Du ser ud til at være ganske ædru stadigvæk. På trods af, at det er første gang, du er med. Har de alle sammen kunne kende dig på stemmen derude? Nej. Er der nogle steder, hvor du har måttet løfte af, uden at de har fundet ud af, hvem du er? Ja, men det er måske heller ikke alle steder, man lige kender hinanden, når man går med første gang. Og bare med i andre? Ja, altså som andengangsværende med, så er det jo nogle steder, der kender mig alligevel. Mere end første gang. Gokkeskuen! Gokkemor, ja. Ja. Ja, men ellers er det bare mega hyggeligt at komme ud og hilse folk og sige godt nytår, og det er totalt god stemning at komme ind til folk, og de er super søde. Ej, det er virkelig bare hyggeligt. Nu har vi jo set jeres dragter. De er hovedet, det er lavet af drikkopper, som man normalt bruger, når man er ude og løbe, for så man ikke skal tørres, når man kommer forbi sådan en standard der, ikke? Hvor lang tid har det taget, at I har lavet dem? Og hvordan er I kommet på ideen? Altså, ideen det er jo YouTube, eller hvad det hedder. Jeg så et klip på Facebook. Men det bliver... Ja. Det gør jeg med i det næste. Ja, det er rigtigt. Altså, det er egentlig mest, ja. Nej, med dem. Men ja. Du kom jo ind, og du lå jo ind med, at vi skulle bestemme. Ja, det er rigtigt. Og så hvordan vi skulle bestemme. Og så kom den det klip med et krus. Ja. Fordi det giver mig op, jeg har lavet selv. Ja. Men det tager 4 kop kaffe. Ja. 4 kop kaffe. Et par timer, så har jeg min et klap. Ja. Og så har vi svigermormor, hun har lavet det. Nå kom ikke galt af sted, det er da. Det er bare ikke. Ej, det var det. Og svigermormor, hun har lavet dem. Det har svigermor lavet. Ja, svigermormor, kalder vi hende. Nå. Ja. I forskellige farver jo. Ja. Jeg rigtig kan ikke have min ord. Ja. Nu har du ikke din med, fordi det er så... Nej, det er lige bak der faktisk. Fordi jeg så... Vent! Det er der! Da-da! Prøv at se, så kan du få min nærbillede. Det er bare smukt. Med en Men det er to venstre fods. Det er to venstre fods. Ja. Og så er der hul i dem. Ja. Jamen, den tager vi lige med svigermormor her i morgen. Det vil sige, I har slet godt ord. Ja.
Det er, ja, man skal jo gå nogle kilometer. Ja, det skal man faktisk, fordi ja. Jeg er først siger, så er jeg nær undervejs. Så må du sgu gå selv. Men med hvert fald vil du se alle sammen et rigtig godt nytår. Og så give en gas. Følg Michael i går. Ha' en rigtig god i aften. Kan du få skjort i vores? Jeg skal have skjort i vores.